Hvad er det tidligste, du sådan kan huske? Flea er en animeret dokumentarfilm om en af mine rigtig nære venner, som han hedder Amin i filmen, og han ankom som 16-årig, jeg var 15, til min lille hjemby fra Afghanistan. Og han kom alene og boede hos en plejefamilie i byen. Og vi startede i gymnasiet, og mødtes ligesom hver morgen ved busopstedet og blev stille og roligt rigtig gode venner. Og det er så 25 år siden nu. Og i al den tid har han aldrig fortalt nogen om, hvordan eller hvorfor han kom til Danmark dengang. Indtil for et par år siden, hvor han besluttede sig for endelig at fortælle mig historien, og hvor jeg lavede en række interviews med ham. Og de her interviews er så blevet til det her vidnesbyrd, som er filmens omdrejningspunkt. Så vi hører ligesom i animationen, der hører vi hans rigtige stemme fortælle sin livshistorie. Og så går vi så ind i sådan nogle reenactments, når han fortæller om konkrete hændelser, som vi så ser udspille sig for vores øjne. Den giver noget perspektiv på den flygtningekrise, der var for et par år siden. Altså, den her historie foregik for 25 år siden, og i bund og grund en succeshistorie. Altså, han er veluddannet, han er velintegreret. Det er et fedt hus. Dejligt. Men samtidig så giver den også et indblik i, hvad for nogle dybe personlige konsekvenser det har at blive tvunget på flugt som barn. Og også hvad for nogle konsekvenser det har, at man ligesom ikke kan leve med sin fortid. At den ligesom ligger skjult, og ens fortid og nutid er delt. Hvad for nogle konsekvenser det har for ens relationer og ens liv generelt. De små landeveje og de store marker, det minder mig om den tid, da jeg boede på asylcenter. Jeg er virkelig bange for at blive deprimeret derude. Der er den her scene, hvor han spiller volleyball med sin storebror i Kabul. Og hvor da vi sad og arbejdede med den, så stod det mig lige pludselig, hvor parallelle vores liv egentlig havde været. Altså vi er ligesom, vi er jævnaldrende, vi har sådan hørt den samme musik og set de samme film, og han spillede volleyball i Kabul, og jeg gik rundt og spillede fodbold i min hjemby. Og så sker der bare ligesom den her volleyballscene, at det pludselig kommer militæret og jagter dem igennem gaden, fordi de vil sende hans storebror til fronten. De har brug for soldater til at sende til fronten i krigen mod Mujahedin. Og hvor alle de her unge mænd, de bliver bare dræbt. Ikke? Og så har ligesom, vores liv har været helt parallelle, men der tager hans liv bare en helt anden drejning. Og det gik ligesom op for mig, da vi sad og arbejdede, at da han ankommer til min hjemby, der har han været igennem den her helt vilde historie. Vi er kun 15-16 år gamle, og jeg har bare stået på den her fodboldbane og spillet fodbold. Så derfor har den scene enormt meget betydning for mig. Jeg har tidligere lavet radiodokumentar, og har tidligere spurgt ham, om han har lyst til at fortælle sin historie i en radiodokumentar, og hvor han har været sådan afvisende og sagt, at han ikke var klar endnu, simpelthen. Og så får jeg så et opkald fra animationsskolen i Viborg, som har sådan et seminar, der hedder Anidocs, hvor de samler animationsfolk og dokumentarfilmfolk. Og de spørger, om jeg har en idé til en animeret dokumentarfilm. Og så ringer jeg så igen til Amin og spørger, om han vil have lyst til at fortælle sin historie som en animationsfilm. Og der siger han så endelig ja, og indvilliger i, at han gerne vil fortælle sin historie. Også fordi, at igennem animationen har han mulighed for ikke at stå officielt frem som sig selv, at han ligesom kan være anonym, når han ligesom skal dykke ned i sit livstraume. Hvordan gør man Kabul i 80'erne levende? Hvordan gør man Moskva i 90'erne levende på en måde? Og der var animation bare, det gav os nogle muligheder for at være mere sådan ekspressiv, særligt over for de her sådan voldsomme oplevelser, han har på turen, som er svære at beskrive sådan en til en i billeder, men hvor man med animationen ligesom kan gå ind i et mere sådan følsomt lag. Det har været en helt ny oplevelse for mig at lave en animationsfilm i forhold til at lave dokumentarfilm, som er det, jeg har lavet mest tidligere. Normalt med dokumentarfilm har jeg siddet meget alene, og så har man måske haft en klipper eller en fotograf og sådan noget, men det var meget, meget små hold. Og her havde jeg pludselig et kæmpe hold, som var en ret fantastisk oplevelse. Altså fordi der kom så mange
kreative input hele tiden. Men der er også noget i sådan selve processen, som er markant anderledes, som er, at med animationsfilm, der klipper man, før man ligesom går ud og skyder. Altså, at man ligesom, man klipper i sådan nogle helt rå skitsetegninger, og så klipper man ligesom hele sin film sammen der, og så går man i gang med at animere. Mens med dokumentarfilm, så går man jo ud, og så skyder man et eller andet, og så går man ud og klipper, som gør, at man ligesom bliver slave af sit materiale. Og det gav, i den her film, med animationsfilm, så gav det en enorm frihed i klipprocessen, fordi man kunne sidde, hvis man manglede et close-up-skud, så tegnede man det. Hvis man havde brug for et stemningsbillede af nogle fugle, der fløj forbi baggrunden, så tegnede man det. Det var en øjenåbner, altså, for mig at se, at man kunne lave film på den måde, og hvor præcis man kan være, det er pludselig i sin historiefortælling. Vi bruger også en del arkiv i filmen, og som ligesom er rigtig arkiv for de hændelser, der skete. Altså, og det er jo med til ligesom hele tiden at ligge under animationen, og når det så popper op, så bliver vi mindet om, at det er ikke bare animation, det er ikke en fiktion. Det her, det er rent faktisk ting, der er sket. Og det synes jeg bare er enormt vigtigt, der med sådan, når man leger med animation, og man også går ind og siger sådan, men husk nu, det er en rigtig historie. Det er ikke det opdigtet. Krigen foregår ikke i Kabul, men i andre byer. Så man oplever det ikke så meget. Jeg har meget bevidst prøvet ikke at være så politisk. At være flygtning handler jo i bund og grund bare om at være tvunget på flugt og ikke have et hjem og lede efter et nyt. Punktum. Altså det er det der en flygtning. Så jeg har ligesom prøvet på at skære alt, hvad der er af det der politik fra, fordi det synes jeg ret hurtigt bliver betændt, og man kommer til at være ind i en anden debat, som jeg egentlig ikke har lyst til at være en del af. Jeg håber jo, at folk vil spejle sig i historien. Altså, for den handler om meget andet end flugt og traumer. Altså, der er også enormt meget sådan glæde og kærlighed i den, og den handler også om familie og venskab og seksualitet og sådan ting, som man kan relatere til. Så jeg håber, folk ligesom kan spejle sig i den og vil tage den til sig.